Nu forsvandt den om i kulissen. Nu er knap så slået. Ja, det kender vi godt, det var fint. Er det også noget med, du synger godt, eller? Det sagde min mor, mand. Hun er biased. Hun ville have, at jeg skulle synge i kirke. Hvorfor skal du sige det? Men dengang, det var det jo ikke match at synge i kirke. Det er jo aldrig været. Lovet være Gud, hvor Herres Jesu Kristi Fader, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os bede. Vi takker dig, himmelske Fader, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvori du gør os til dine børn og skænker os helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag nåde ud, Emma, som vi bærer frem for dit åsyn. Indlæg hende i din menighed og bevare hende i dit samfund, både her og i sig. Sig alle dertil amen. Amen. Og stå nu op, og Jesus siger, mig er givet af magt i himlen og på jorden, og derfor hen og gør alle folkeslag til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer, og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Og der er nogle forældre, der var deres små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem og velsigne dem. Og da disciplen, de voksne mandfolk, stillede sig og troede i vejen, og hindrede det ved Jesus vold, da han så det og sagde til dem, lad de små børn komme til mig, det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg, den, der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi hjælpe Emma til hans velsignelse med døbe hende i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Modtag det hellige korsets træk for dit pande og for dit bryst til vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Vil du nævne Emmas fulde navn? Emma Kram Maduro. Emma Kram Maduro. Og sagde jeg til helvede, og alle hans gerninger, og alle hans væsen. Tror du på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber? Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn og Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faderens, den almægtiges højre hånd, hvorfor han skal komme at døde levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Du kan døbes på denne tro. Emma Kram Maduro. Jeg døber dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn.
skænkede dig søndernes stolthed. Han styrkede dig til noget til det evige liv. Han bevarer din udgang, indgang og nu og til evig tid. Sig alle dertil. Amen. Lad os alle bede for med Emma den bøn, som vor Herre Jesus selv lærer os. Fader, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og Herre Jesus siger, jeg er verdens lys. Den, som følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Fred være med. Vi som er fader til Emma kan vidne, at hun er døbt til fader til sønnen og ældres navn, og I skal da vide, hvad skylder hende, hvis fader I er. Sammen med forældrene, hvor I beder for hende, være med til at lære hende at bede fader og tale med hende om vor Herre, tage hende med i hånden til kirke og til alders, og opmuntre hende til konfirmation, og den tid kommer. Dertil vil vi kunne i løbet og det tænke. Det skal ske, at forældrene dør før Emma kommer til Vi skal synge salme nummer 674. Det kunne du vel ikke, da. Skrække, da hun så dig.
Jeg er meget farlig. Jeg tror, det var Kirsten. Ja, nemt. Hvad så? Det har vi jo også. Hej Morten, og tillykke. Nej, men altså, jeg ved godt. Er det, når den er rød, eller hvad? Ja, når den kører der. Kører timer. Okay. Ligger det her op lige? Sig mig engang, hvor er Svend Aage henne? Han er ikke kommet tilbage fra det.
Lise, du kan ikke få hende til at smile. Du kan lige så godt opgive. Hansi, kan du ikke sige noget til hende? Hun forsøger at få barnet til at smile, men hun kan ikke. Nej, det kan hun ikke. Sådan er det, man er, så humor for dig. Skal der ske noget? Det er ostebilen. Vi skal lige have ost. Og der står tallerken op. Der er 3 gode oste fra Frankrig. Det er kokosnost, der er en fast, og der er en blød træne, og der er en blåskive. Der er noget tilhørende via bælge og brunkær, syltetøj, og så er der en portvinsagtig stykke og en sauterne til, som chefsauterne er fremragende til blåskiven. Der står en kasse heroppe, der er selv, hvor vi skal fylde op. Velkommen. Ja, vi starter lige igen. Hun er meget interesseret allerede i mobiltelefoner, Hansi. Ja. Hun er en dristig kvinde. Nej, det kan vi ikke lide. Nej, det kan vi ikke lide. De siger lige meget, hvad du gør, så kan du ikke få hende til at smile. Se! Jo! Bulle, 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 bulle! Og se, Lise, hun bliver helt krampagtig. Nu skal barnet smile. Man kan ikke med tvang. Man kan ikke med tvang. Det kan jo være det, fordi hun er lidt smokken af, fordi hun lige blev vækket af sin søvn. Jeg har lige fået hende til at smile flere gange, der er nu holder derovre på min række. Jeg har fået lidt fra hjemmehedcentralen her på Rigshospitalet. Det er ikke helt dårligt, men det er jo det er en faktor, som det er nostalgi ikke overhovedet på et apparatur i dag. Ja, og så må du lige forklare, at apparaturet det kan blive åbnet på et museum, et rockmuseum i Roskilde. Og det er taget afsted til Roskilde i opgangsnæret. Om nogle år, der vil man kunne komme ind og se det. Men det kommer lidt til, det bliver... Jeg skal kun tage jeres ganske kort. Så det er altså et lille dogmeshow. Så det var et af de billeder, som bevis på, det er mange år siden, 75. Det var en del af vores show var et centralt billede, og så et screen på skærmen. 60 meter alt er, hvor man viser billeder på. Der er forskellige art, som bevæger sig i relation til musikken, og hvor vi kunne høre det. Det var danskens sådan helt stille nu. Her meget stille vores armatur med underskrivier på her på Gladsaxe Teater. Det så lidt sølle ud, og teater og
Det var jo ikke særlig fint i forhold til et teater-lysshow, men det var trods alt nødvendigt til et herre, således at vi kunne få den rette stemning på teateret. Det eskalerede jo lidt her. Så kom det. Og det apparatur, som arbejder med kaleidoskoper og optiske bænke. Og jeg er sikker på, at man vil have gæstet vores farver også, når vi fyrede vores 2.000 boliganlæg midt i arrangementet. Og så et eksempel på, hvordan når der var lys på lampen, og så gang i musikken i en eller anden her i Danmark eller i Skandinavien. Jeg bliver nødt til lige at nævne et fra vores far Svend Robert Mortensen, som jo byggede vores lysshow. Vi kan ikke rigtig se ham mere, han ville lægge fliser i Nivo, hvor vi havde et sommerhus. Og din oldemor så op der, deres oldefar, der sidder ved. Man kunne stadigvæk se bænken, hvis du kommer ud og besøger os i det år. Den trænger til nogle nye brædder, men den er ellers intakt. Der er en dame der, den er flere bolde i luften. Og en af dem var jo ham, der stod der. I kan godt se, at det var Krav Steps på landet. Det er morgen. Der kommer lige lidt varmhandling der. På Helsingør 7. Det var altså, hvis I ikke talte undskyld. Ja, så nok. Ja, det En gylden lidt. Her kan du se ham stå her. Ja, det er morgen. Det var ikke noget. Lige måneder gammel på Gran Canaria. Med BH på. Ja. Billeder af din mor. Morten med BH. Ja, han er endnu mere sur. Det går lidt frem og tilbage. Det er også godt nok. Nej, det ser lige på udenfor. Nej, der var en lidt mere glad. Det ligner det faktisk. Der er lidt flagre farver igen. Jeg synes, at Ole, du skal lægge let ind i 2068. Og så skal du give en lille mærke her til erindringen, så du husker det. La Vaskeri. På med grin. I Bogstad. Ja, hvor er Emma? Jamen, Emma, har du nu set lysshow? Ja. Det er meget fint. Ja, det kan du godt se. Du har gjort det godt.
Altså, der går 2 minutter inden den er færdig. Så er der skiven. Jeg gik også forbi der. Jeg fik du alligevel en bror med, om ikke.